Jeg står herude foran Sjællandsfestivalen, kæmpe store backstage stjernerum, og jeg skal ind og tale med The Sunshine Band nu. Blandt andet om The Sunshine Bands musik, og hvordan sådan et kæmpe stort stjerne backstage rum ser ud her på Sjællandsfestivalen. Jeg kan næsten ikke vente. Goddag, Sunshine Band. Goddag. Goddag. Hej. Hvordan har det været lige at optrådt på Sjællands Festivalen? Det har været rigtig, rigtig, rigtig fedt. Altså, nu har vi jo lige vundet her for et par måneder siden i oktober. Det er Handicap Melodikampriet, og det var simpelthen så sjovt. Det er så anden gang, vi vinder. Men er det første gang, I optræder her på Sjællands Festivalen? Vi har været her før, det har vi. Det er ikke første gang mere. Møder I også andre musikere på jeres vej? Jamen, vi møder andre handicappede, som også er med, og som også kender lidt til Sunshine Band. Og så har vi jo lidt forskellige fans, både vores forældre og vores venner fra bostederne, og ja, vores andre venner, som vi også er lidt fans af os, og det er jo også dejligt. Hvad siger de til jeres musik? Jeg synes, vi er rigtig, rigtig gode. Nu har jeg min mor med, og hun stiller godt op om sin søn. Hun synes, det er fedt at have en søn, der er musiker. Hvorfor er det vigtigt, at en gruppe som jeg har et backstage-rum? Det er rigtig vigtigt for at have et backstage-rum, fordi vi er 16 musikere, og alle 16 skulle være og kunne være en af det her rum her. Kan I selv prøve at fortælle noget om jeres backstage-rum? Altså, vores backstage-rum, det er stort, og det er rummeligt, og der, herover der er noget snacks, og derover der er der noget solavand, og der er der noget vand. Og så kan man høre musikken lige ude på planen, så det er meget fedt. Hvad laver I så herinde, når I er herinde? Jamen, vi spiser og hygger os og snakker og, ja, og griner. Så I nyder jeres turliv og jeres backstage-liv og jeres musikliv? Det er det, jeg ligesom kan forstå. Ja, det gør vi. Tak fordi jeg måtte møde jer. Det var en fornøjelse. Det var så lidt. En kort og personlig snak. Det var så lidt. Det var også hyggeligt at møde dig.